Hej og velkommen til. I dag skal vi lige fortsætte på dem her, vi var i gang med. Jeg lavede de her som decoupage. Og så efter filmen var slut, så lavede jeg de tre her. Jeg har så udvidet det lidt mere, og jeg skal nok komme ind på det lige om et øjeblik. Jeg skal lige se, om jeg kan fange mig herinde. Ja, der var sommerlyd på. Vi fjerner lige lyden derovrefra. Sådan der. Godt. Som sagt, så lavede jeg de her decoupage nogen her, efter at filmen var slut. Men jeg lavede de her to her, imens I så på. Jeg tænkte, det gør jo ikke noget, at jeg lige laver et par stykker mere, fordi det er samme princip med at proppe noget ekstra på og så videre. Og så indeni, der har jeg så også sværtet herinde. Og så har jeg klistret de her papirer ind i og lavet en lomme her og puttet noget i her. Men jeg skal nok vise, hvordan jeg laver det. Men i hvert fald, de her, de er færdige. Så de er lige klar til at komme ind i min jungle, der hedder Sushi. Og det er selvfølgelig mit designteamprojekt med Louise Heinzels digitale kit. Og det hedder Duck Lover Notebook A4. Nå, men vi skal have gjort et eller andet ved det her. Jeg har ikke gjort så meget mere ud over at lige prøve den her tab på her. Og så skal vi lige have klippet noget af op oven her, fordi jeg tænker, at det skal så være en lomme deroppe. Så der skal jeg lige have fundet min saks her. Kan vi se, det var oppe her. Så vi klipper bare lige en lille tand her. Sådan der. Drøner den ud. Og så har jeg sådan en hullepunch. Og der skal vi lige have lavet et hul herinde i midten. Det er nok bedst at lige tage den her fra her. Sådan der. Lad os se. Og har du også en her, men ikke ved, hvordan jeg har den lige og sådan noget. Så herinde så er der sådan en lille kant der og en lille kant der. Det betyder, det er halvdelen. Og så er også omvendt her. Hvis du lægger den over. Det er smadret smart. Smadret smart. Klipper lige op her. Sådan der. Det bliver ikke så godt. Men skidt pyt med det. Og så skal vi også bruge den her. Det er til at lave hjørner på den her. Jeg fik nemlig lige en idé. Jeg havde købt en ny punkt til min mand. Han har jo rigtig mange kort, fordi han er lastbilchauffør. Og der var også nogle herinde i, med de der. Og så tænkte jeg, dem kan jeg da godt lige bruge. Men jeg vil altså at lave nogle i stedet for selv. Nå, vi skal lige have åbnet den her. Og så skal vi lige have limet den der kant der sammen. Hvis jeg kan finde min lim nu. Der var det. Så det limer vi lige fast her. Sådan der. Fordi jeg har tænkt mig at lime den her side fast. Det kan enten være på et tag. Det kan være på en side. Det kan være på en ja, whatsoever ting noget. Sådan der. Og så skal vi lige have sværtet det engang. Som I kan se, så gør jeg lidt på en masse sider her, fordi så kan man altid bruge dem som decoupage ting. Sådan der. Skal vi have noget mere på den der. Det er lige meget med at proppe noget på den her. Det er mere indvendigt her. At vi skal have noget på.
Sådan der. Og så tager vi lige og kører rundt stille og roligt. Så det ikke har det der helt hvide noget. Sådan der, vi tager også vores side her. Jeg har snydt lidt, så noget af det er svært allerede nu. Hvis man ikke vil have så meget sværte ude på kanterne, så vil jeg anbefale, at man tager den op i hånden og lige gør sådan her. Så der kun kommer lige sådan en lille fin kant på her, ikke? Men jeg kan rigtig godt lide, at det er lidt mere end bare lige ude i kanten. Fordi så kan man altid arbejde med det på en sjov måde. Og så ligner det også meget mere vintage look, synes jeg. Men det er selvfølgelig en smagsag. Sådan der, nu må se. Så havde jeg svært det her, men ikke ret meget, kan jeg se. Sådan der. Og den er også helt svært. Så gør vi lige det, vi skal lige have lige med dem her, så de kan nå tørre. Så lægger vi den lige op til kanten her. Sådan der. Bukker den lige op her, og så skubber jeg den her ind. Og så gør jeg godt det samme med siden her. Sådan der. Man kunne godt sy den ind i, eller bruge en clips eller et eller andet. Men jeg vil prøve noget nyt. Men så tager jeg så den her hjørnepunch her. Og nogle gange så vil den ikke helt, så vender jeg den bare lige om. Og tager den en gang til. Så er jeg sikker på, at den er helt rundt, hvor den skal være. Og ellers så kan man sætte den her ned imellem. Der og der. Både på den ene måde og på den anden måde. Men man skal selvfølgelig sørge for, at den er helt nede. Sådan der. Vi tager også den anden her. Og jeg ved ikke, hvor det her sorte kom fra. Nu. Jeg tager lige en ny. Vi prøver lige igen her. Jeg blev ellers også lige ringet op her i dag af min mands kollega. Og jeg kunne simpelthen ikke høre halvdelen af, hvad det var, han sagde, ud over, at min mand Chang, han var kommet på hospitalet. Og han havde slået hovedet. Eller slået hul i hovedet. Så jeg gik godt nok ud af mit gode skin, fordi jeg var slet ikke klar over, hvad fanden det var, der foregik, og han var på hospitalet og alt muligt. Jeg skal lige have en tår med kaffe. Så det var godt nok noget af en hård nyser, jeg lige fik. Så den første træ lige her, for at give den der rigtig mørke kant. Og bagefter, så lægger jeg det ned på mit papir, så jeg får den rigtig bløde kant bagefter. Og så en time efter, så ringede han så og fortalte, at min mand muligvis ville få hjernerystelse, fordi han havde fået hul i hovedet.
Og han havde været inde og blive scannet. Nu viste det så også til, at han var kommet galt af sted med hans skinneben. Og det var der også et hul ind til. Og jamen, der gik en del timer, inden han overhovedet kom hjem. Hans kollega var så sød at køre ham hjem. Jeg spurgte også at tilbyde, om jeg lige skulle lave noget mad, så de kunne spise noget mad sammen. Men kollegaen ville rigtig gerne tilbage til hans lærers bil og sove. Fordi han skulle op og knokle i morgen, eller i dag, eller hvad det hedder for jer. Når jeg sidder her og filmer nu, lige nu, så er klokken 05:55 om morgenen. Og jeg skal vække min mand hver anden time. Men når jeg tager mit medicin, og jeg lægger mig til at sove, så kan jeg ikke vågne ordentligt op, så jeg kan få kontakt med ham hver anden time. Og det skal man, når det er, at han har været kommet galt af sted. Så skal man have helt fuld kontakt med ham. Og have ham lige op og sidde og lige snakke lidt og sådan. Og vurdere om, hvordan han snakker. Om det bare er træt snak, eller om det er snøvle, eller han glemmer eller noget. Så jeg stiller jo ham jo alverdens spørgsmål, når han vågner, den stakkels mand. Men der er nogen, der holder hånden hen over ham, vil jeg sige, fordi at hans kollega fortalte mig, at den er lidt hård at snakke om. Chang, han var ude og hjælpe kollegaen der. Han havde ellers fået fri, og han hjalp kollegaen. Og Chang falder så ned for lastbilen af. Og kollegaen kører så en kran, der er større end lastbilen. Til al held får han kigget tilbage og ser, at Chang ligger nede på jorden. Hvis han ikke har kigget tilbage, så har han kørt Chang over. Jeg tænker bare, wow. Jeg synes bare, det er hårdt, altså. Tænk mig, hvis jeg havde mistet min mand. Det ville jeg slet ikke kunne klare. Men ja. Heldigvis skete det ikke. Og jeg priser mig virkelig lykkelig for det. Så havde vi et en lille lomme her. Det var jo toppen af posen. Så putter vi det ene ned i. Og så herop. Og der havde vi så også lige lavet et lille hul, vi så kan putte den anden ned i. Sådan der. Og så er den også færdig. Så har vi 5 fine nogen, der kan komme ind i vores John John. Men puha, sikke en forskrækkelse at få. Det må man nok sige. Og jeg er helt glemt at sætte tæller på. Ja, men der det har været en dum dag. Det må jeg sige. Nå, jeg har fundet lidt frem her, som jeg tænker, at vi skal også have ind i vores junk journal. Og igen vil jeg gerne lave lidt decoupage. Jeg tænker mig at bruge nogle af dem her. Jeg tænker mig at bruge min serviet her. Det her tag. Den her til lomme. Og den her til at putte ned i lommen. Den ligger vi lige til side her. Og den her ovenpå. Og så er der lidt blonder og lidt blomster sådan lidt der. Og også en anden tekst der. Og så har jeg fundet den her frem, som jeg har fået. Og jeg beklager meget, men jeg kan ikke huske, hvem jeg har fået den her af. Men når man bladrer op, så herinde, så står der Wien, september 1892, og så her. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg må lige op og stå. Kan I se det?
Og det her, det er en notebog. Jeg mener faktisk, jeg har fået den af Helle. Man bliver ikke sur, hvis jeg husker forkert. Men jeg mener faktisk, det var Helle, der gav mig den her. Og jeg tænker, vi skal have de her to sider her. Som dekopage til vores tag. Og sådan som jeg har tænkt mig at køre det her, det er, at jeg laver 5 ting af hver. Fordi så kan jeg enten bruge det, eller også lave et eller andet andet. Men mit håb er, at jeg kommer til at bruge det. Ja. Talsiderne. Godt. Vi vil bruge de her tag her. Så til at starte med, der giver det også lige selvfølgelig noget svært det her. Selvom vi skal lave noget dekopage. Men det jeg så gør fremover, det er, at jeg viser en af dem, hvordan jeg laver det. Og derfra, der laver jeg dem så selv. Uden at I kan kigge med. For ellers så kommer min film til at være rigtig, rigtig længe, fordi der er jo rigtig mange sider i min bog. Eller inde i Sushi. Jeg kan ikke engang huske, hvor mange sider vi putter ind i hver signatur, men det er minimum 6 i hvert fald. Så vi siger 6 gange 4. 6, 12, 18, det er 24. Og det skal man så yderligere gang med. Nej. Der er 5. Så det er 30. Og det skal man så gang med 4. Så det er 120 sider alt i alt. Wow, det var en chat. Nå, jeg skal lige have en anden bog ind her. Det er den, jeg plejer at bruge, når jeg skal lime. Og jeg lukker lidt over her. I dagens anledning, der vil jeg gerne bruge Multimedium Mat. Hvis vi skal få den op. Det er ikke sikkert. Der var den. Og så har jeg sørme glemt den pelsen her, kan jeg se. Det var ikke så godt. Den kan jeg i hvert fald ikke bruge. Øv. Nå, så må vi lige se, om vi kan finde en anden, der er tilsvarende. Ja, lad os se. Har vi lige her. Ja. Og så bruger en af de gamle her, jeg har. Så vi bruger den her. Lægger vi herover. Den der til penslen. Sådan der. Og så skal vi lige have lavet en lille side her. God til at gøre det skævt. Det er lidt irriterende. Nå, vi sætter den der. Lad os se her. Så lægger vi lige det her til side. Og så vil vi gerne have noget af det her. Så vil jeg måske gerne lige have farvet en gang. Nej, vil være. Men springer vi over, fordi så tager vi den anden bog her i stedet for. Vi har noget her, der er langt.
sådan der. Fjerner lige den der. Nå, fjerner lige lidt for meget af. Indenunder måske. Og så skal vi have noget fra hendes eget kit af, selvfølgelig. Det skal vi også med, og det er Louise Heinzels kit med dogglopper. Notebook. Oh, nej, nu skal vi lige til højt, for vi skal jo have en lomme siddende hernede jo. Så det der behøver jo ikke at gå så langt ned, så vi kan lige så godt tage det højt op. Og se om det så ikke kommer til at passe, så kommer det til at passe fint nok. Og så tænker jeg, at den her skal vi have her. Ja. Så har vi det ud. Jeg er også begyndt at lime det her pose, fordi jeg ved, at jeg godt vil have det her som baggrund. Jeg tror lige, jeg drejer den om her, så den her kommer til at lægge op i stedet for. Sådan der. Måske er det bare nemmere at putte det her på. Sådan der, lad os putte den på med det samme. Sådan der. Skal vi have den her heroppe af? Men der. Jeg kan jo altid klippe den til bagefter. Nå, men så fik vi lukket hullet derovre, så sætter vi da den her i stedet for. Sådan der. Og vi kan putte lidt mere ned under her. Og hernede, der tror jeg, at den passer meget godt hernede. Jeg skal måske give lidt mere. Sådan der. Vi rykker lige det der derovre.
Fordi nu skal vi jo bruge servietten her. Så jeg flytter lige alt her ved her. Det kan være, at vi lige skal putte det her ovenpå også. Sådan der måske. Okay, så har vi den her. Og hvis det nu er svært at få af, så kan man lige tage noget tape her. Bare et lille stykke. Jeg tror ikke, der er flere lag. Og så kan man altså bruge det her til noget andet. Man kan klistre det på sit til kopipapir. Og så kan man printe det ud. Altså printe noget ud på det. Så det er jo rigtig smart. Jeg er sikker på, at det ikke er et til, eller hvad? Der er ikke flere lag. Okay, super. Og jeg skal lige have en tår af min kaffe. Jeg skal lige se, om man egentlig så kan se, hvor lang tid jeg har været igennem. I gang her. 23 minutter. Okay. Super. Super duper. Nå, vi tager vores tag frem her igen. Og sådan noget smart, så tager man sin vandpensel, hvis man så havde noget vand i, men det kan vi hurtigt få, fordi jeg har lige sådan en her sprøjteting hernede i. Sådan der. Jeg gør det, at jeg sprøjter bare ned i den. Sådan der. Og så skruer vi lige den her på igen. Sådan der. Og så der var lige en push-push. Det var mærkeligt. Mit vand blev blot. Nå, lad os se her. Jamen, nu har jeg gjort den der våd. Så kan vi jo lige så godt lige tænde den bukker sådan. Jeg ser her, om vi kan gøre det sådan her, måske. Måske ned til guldkanten eller herud til. Den anden side. Vi tager den anden side her. Så vi kører vand hele vejen rundt her. Sådan der. Vi putter lige låg på den her, så låget ikke bliver væk. Nå, der var ikke kommet noget herover, kan jeg se. Og så har jeg taget alt for meget vand på. Kan I se det? Man skal altså lige passe på med at proppe for meget vand på.
ligesom jeg har gjort her. Jeg fjerner lige den her. Jeg skal passe på, fordi vi skal helst gerne ikke ødelægge mine blomster, der er her. Men den blev altså lige våd nok. Sådan der, vi har fået guldkanten af. Jeg ved ikke, hvordan. Så jeg tænker, vi skulle have den på sådan her. Der. Så det vi gør, det er, at vi putter lige noget. Jeg vil lige være sikker på, at alt sammen er tørt der. Vi putter lige noget lim på den her. Putter lige et ordentligt lag på her. Så jeg bare lige ud i kanterne først. Sådan der. Og så kan vi lige tage noget ved hånden. Og lige gøre det alle de andre steder her. Og helst ikke på tyk lag. Og helst ikke sådan, så det sidder og buler. Sådan der. Vi prøver der. Og vi vil gerne have den her vej her. Så bliver der. Ja, så lige se om vi kan gøre det med den her. Det gør ikke så meget hernede, fordi der kommer lommen til at være. Men fordi det var for vådt, så er det svært at arbejde med. Jeg tager lige den her. Og putter ud over. Så vi er sikre på, at det i hvert fald bliver siddende. Det kan godt være, at vi skulle have puttet det her på først. Men jeg er ikke så god til det der dekopage endnu. Men det bliver jeg forhåbentlig til på et tidspunkt. Men jeg tænker bare, at de her blade her, de passer jo rigtig godt ind til naturen, hvor der er hunde og sådan. Mere sådan, jeg tænker det. Så. Den lige ligger tørre her. Så kan jeg lige finde en vådserviet her. Rækker vi lige den her ind i en vådserviet. Sådan der, og så putter den herover igen. Sådan. Og
håber jeg ikke, jeg fik rykket for meget i med kamera. Det tror jeg ikke. Jeg kan bare lige sætte stikket i til min min heatgun, min varmestol. Sådan der. Og så tør vi lige den her. Du er velkommen til at spole i det, hvis du ikke gider sidde og kigge på det. Det bliver jeg skam ikke sur over. Tørre her. Det er super godt. Til nogle steder har jeg fået lavet nogle tykke streger. Det bliver ikke så godt, men der er ikke noget at gøre ved det. Så er det, jeg har lært, at man skal tage en fil her. Og lige fil det klamme af her. Så det er fint. Og så tager vi min store sak her. Vender den om. Og så klipper vi på langs kanten her. Uden at klippe i tacken selvfølgelig. Du kan være til det, kunne jeg mærke. Jeg vidste, at der var dobbelt A på. I var det typisk. Nå. Jeg skal lige have det der væk der. Så det er derfor, den var så meget mørk i det, men og ikke så meget det transparent. Det plejer jo at være lidt transparent, når det er, eller meget mere transparent, end hvad det der er i hvert fald. Nå, lad os så se her. Skulle vi så ikke lige tage og putte noget af det på her? Eller skulle vi hoppe ud i det og putte den her på? Og så den her. Så skal vi også lige have lavet et eller andet med den.
Oh, vi mangler da et hul. Tag lige min crocodile. Croc-o-dile. Hvor kan lige den her lidt ned, skal jeg se. Jeg er så svært ved at få den ned. Lad os se, om det var nok, det var ikke nok. Er der nogen, der har nogle gode fif til det her? Hvordan man får den hurtigere ned? Mhm. Man skal sgu... Eller ikke sgu, men man skulle måske bare... Det var ikke helt nok. Det var da sådan en stor brugt. Så må jeg lige tage sådan en pind her igennem. Og lige køre rundt. Sådan der. Og så har jeg købt sådan nogle beskytter her. Jeg har købt dem forkert, fordi det var meningen, at de skulle have været i hvide, så jeg kunne farve dem. Men de her, de er gennemsigtige. Det er lidt noget øv, men det er jo ikke noget, der ved. Så sætter vi den bare her. Men det gør heller ikke noget, at den er gennemsigtig, fordi så kan man jo heller ikke se, hvis det er, at man har lavet et eller andet. Eller man kan netop se, hvad det er, man har lavet, hedder det. I må altså bære over med mig. Jeg er lidt træt. For ikke at sige meget træt. Sådan der. Sådan her. Og så skal vi lige have den her på her. Og der skal vi jo helst have den i midten. Det må cirka være der. Og lidt ned her. Sådan her. Og så tager jeg den lige op her. Og så limer jeg langs kanten. Og det er herop til. Jeg kan lige se, at den her inde sidder bestemt ikke fast. Sådan der. Nej, nu får vi klippet noget af hundens snude af. Fiber var ikke godt. Sådan der. Sådan der, og så tager vi lige vores sværte engang. Vi lukker lige den her. Jeg holder øje med tiden.
sådan der. Her har jeg ikke rigtig mistet noget overhovedet af kanten her. Så det er jo rigtig godt. Så kan man altid skrive bagpå her. Måske med mindre selvfølgelig, jeg klister den ind i bogen. Det ved jeg ikke helt endnu, hvordan det bliver. Men lad os se, om vi kan få den her ned i her. Det kan vi ikke. Så det vi skal have gjort, det er, at vi skal have taget nogle tags frem. Jeg har her. Jeg tænker stadig, at den skal måske sidde her. Skal vi se, om vi har 5 af dem her. Der er kun 3. Det var ikke godt. Jeg må lige se ovenover her. Fordi sådan en større svar, de var meget mindre. Var der. Så er det dem, vi bruger. Yes. Sådan der, ja. Vi putter lige den her igen. Så jeg skal lige have en tår med en kaffe, beklager. Sådan der. Så lægger vi lige de andre op til det andet, jeg skal have lavet. Så sværter vi lige den her. Og den her, det er akvarelpapir, kan jeg se. Jeg ved ikke, om jeg havde tænkt, at jeg skulle bruge dem til noget mixmedia, det havde jeg garanteret planen om. Men det var engang før november måned. Før november, der havde jeg problemer med at huske. Og så fik vi jo den der killing der. Og det tog også rigtig meget af mit hukommelse, halløj. Det var lidt øv, men ja, sådan er livet. Og vi må videre. Og det er jeg. Så tænker jeg måske, at vi skal prøve at lave noget mere dekopage her på. Så tror jeg, så den her. Og der bruger jeg altså bare min bogbind alene. Det er så svært at få i fingrene. Jeg skulle næsten også sidde derovre jo. Det er et træ. Skal vi vende træet på hovedet? Ved du hvad? Det gør jeg. Bare fordi jeg kan. Nu skal jeg også snart ind til min mand, når de hører, hvordan det går med ham. Det var ikke så længe. Det gør jeg her 7:00. Det er bare rigtig synd, når han har det så skidt. Så vil man bare helst gerne bare sove. Men det må han desværre ikke. Desværre. Hov, det var den anden side, jeg blev enig om, jeg skulle have den jo.
Nu er jeg ved at lave helt rod i det. Sådan der. Hov. Ej, hvor får jeg meget lige på bordene her. Men jeg skulle bruge sådan noget papir igen. Nå, hvad skal vi så putte på? Så kunne vi måske putte... Lad mig lige se her. Lad mig lige se, hvad vi har herovre. Jo, det kunne vi da godt bruge her. Men så skal vi nok ikke have den der deroppe. Nej, det skal vi ikke. Så kan vi sætte den hernede. Fordi så kan vi ikke se. Det er irriterende, at det krøller sådan det her. Lad mig se. Vi kan også bare putte en hund på. Men så bliver det bare for meget hund, tænker jeg. Eller hvad? Vi har også den her, som vi måske kan klippe lidt af. Nej, den er godt nok stor. Vi kan sætte en tag på en tag. Det er måske bare nemmere at bare putte dem her ned i. Det var det nok. Eller nej, ved I hvad? Prøv lige se her. Vi har også de her fine nogen her. Har vi så ikke noget med den der hund der, som vi har der? Lad os lige kigge. Det er ikke den hund. Det er heller ikke den hund. Det er heller ikke noget med dem der. Det tror jeg desværre ikke, det er. Eller jeg har. Jeg kan godt minde lidt om den her, faktisk. Det er bestemt bare, at det skal være sådan der. Og så kysser vi lige den her på. Men nu gemmer vi den der. Hvad skal vi putte den der på? Ja, det gør vi. Put den her på her. Nu giver vi den der væk. Og hvad kan vi så finde på? Jeg har jo så meget papir liggende herovre efterhånden. Sengen jeg laver. Jeg håber ikke, det vækker min mand. Nå, vi kan måtte den her væk igen. Og vi kunne ellers have klippet det ud. Nå. Pyt. Pyt skidt. Vi kan tage den her. Fordi jeg vil have klippet sådan her. Okay.
Nu vil jeg have den på hovedet, kan jeg se. Men skibbyt. Fordi vi har sådan en dims her med noget blomst på. Jeg tænker at klippe af. Måske ikke den der blomst på, den anden blomst han. Der. Så der skal vi, fordi jeg har gjort den her lidt mere mørk i baggrunden her. Så den ikke har for meget hvid på. Sådan der. Og så tror jeg lige, at jeg putter noget den her på. Måske her. Og så tager vi den her. Og lige klipper der. Så tager vi noget med sådan her. Nej. Det gør vi ikke. Så den der. Og så tager vi noget hvidt. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der med den slags der. Så lige den her på først. Nå. Skulle vi lige sætte noget noget bagved her måske. Jeg har sådan en brun blonde her. Det tror jeg, vi gør. Yes. Jeg havde ellers lavet sådan, så der var skrivefelt bag på dem her, så man bare lige kunne stikke dem ind et eller andet sted. Men man kan jo altid lave nogle flere, hvis det skulle komme dertil. Vi holder i 2 sekunder her. Så har vi noget af det her kover for det er Tim Holst Spray Stain. Det er blevet meget stift, efter jeg har fået det der spray stain der med kover. Skal jeg snart ind og vække min mand. Sådan der. Og så lige noget bling bling der på måske. Man skal bare se her. Dog is... Great.
Kan vi lige sætte på der. Og der stod dog is great. Og så den blomst, jeg har her. Godt ved, at jeg skulle have sat den hernede. Nå. Pyt med det. Vi skulle lige finde noget bling bling. Hvor har nu lagt det hen? Der. Det gemmer sig. Det gemmer sig at gøre det. Så er der gået en time. Og så må vi hellere logge af nu. Eller stoppe for nu. Og så skal vi skrive på bagsiden her. Hov, jeg skal lige have klippet til. Og vi skal lige have sværte kanterne her igen. Så har vi et tag. Jeg vil også lige skulle putte det her bånd på oppe i toppen. Sådan der. Og lige låg på den lim her. Hvis jeg kan lukke den. Sådan der. Så. Sådan der. Så bliver vi også færdige med dem. Og de andre her. Så vi fik det lavet lidt. Det var godt. Kan du nu have en rigtig dejlig dag. Og pas på hinanden. Og pas på dig selv. For der er ikke andre, der gør det. Bare se, min mand her kom ud på et uheld i dag. Eller i går er det jo så nu. Men vi ses derude. Hej hej.